Jeg er Bynke, og jeg vil gerne fortælle en historie om dengang jeg gik på efterskole. Det var sådan, at inde på Facebook var der en pige, der spurgte, hvorfor jeg unfriendede hende. Og der har jeg så en historie om. Øhm, Der var sådan, at jeg gik på efterskole for at lære at spille musik. Men det gik ikke så godt. Eller det gik fint nok med at lære musik og det hele, men problemet var, at jeg blev indlukket. Jeg blev ikke rigtig venner med nogen. Jeg snakkede ikke rigtig med folk, og det blev bare en katastrofe. Øhm, det var sådan cirka det her sted, eller lad os komme lidt tid på. Det var her, og der var de her venner, man kunne kalde dem masser af mennesker, og dem ville jeg selvfølgelig snakke med, og dem ville jeg spille musik med, og problemet var bare, at jeg var anderledes. Det kan jeg selv se. Eller, problemet var ikke, at jeg var anderledes. Det var bare, at jeg snakkede ikke rigtig med nogen. Jeg følte ikke, at jeg var tilpas derovre, at jeg ikke sådan rigtig kunne være mig selv derovre. Øhm, folk var rigtig fine derovre. Der var rigtig mange, der faktisk var søde mod mig. Og nogen øh, hjalp mig meget. Men der var bare ikke rigtig noget, jeg kunne komme videre. Der var så langt inde i forløbet, at det næsten var slut, før at jeg synes at det ikke var sjovt længere. Det var egentlig derfor, at jeg unfriendede en del. Jeg havde faktisk tanker om at slette profilen fuldstændig, men der var nogen, der frarådede mig fra det. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men jeg går nu på handelsskolen, og det går rigtig godt. Jeg har masser og rigtig gode venner. Jeg snakker med dem rigtig tit. Snart men hver eneste dag jo. Og jeg forandrede mig. Jeg blev glad, og jeg var glad for de venner også, jeg har. Og jeg kan egentlig bare trunde i horn overfor.